Jeg hedder Jason og går i 3A og er 18 år gammel. Og jeg hedder Ditte, og jeg går også i 3A og er 19 år gammel. Hvad håber I på at få at vide, I skal lave ja til? Altså, jeg ved ikke lige, om jeg har nogle forventninger, men jeg håber bare, det bliver et bredt emne frem for... Der var et år, hvor det var i sin selv, så synes jeg måske, det er lidt indskrænket. Ja, og jeg har det på samme måde. Et bredt emne, som giver os store muligheder og bedre muligheder for at vælge forskellige fag, alt efter hvad vi sådan er gode til. Ja. Sidste år der for eksempel katastrofer, det synes jeg, det var mega nice. Der var mange forskellige ting, man kunne vælge, alt efter også hvilke fagområder man vil have. Ja. Hvorfor nogle fag kunne I så godt tænke at arbejde indenfor? Jeg tror, jeg satser lidt på engelsk. Ja, det gør jeg faktisk også. Engelsk? Ja, og for min skyld kunne du også godt komme med idræt ind over. Det kunne jeg godt tænke. Engelsk idræt? Gør du det? Årets emne er kampen for det gode liv. Det er tirsdag lige umiddelbart efter påskeferien. Og kl. 11.45, det betyder altså aller senest 11.45. Du skal undersøge og diskutere både den opfattelse af det gode liv, der ligger bag, og kampens midler i forhold til målet. En mundtlig eksamen, og det er synopsen her, der danner udgangspunkt for selve eksamen. Jo bedre synopsis man får lavet, jo bedre går det til eksamen. Det gælder helt generelt. Så sørg for at få lavet en rigtig god eksamen. Du kan også bare lade med det også. Ja. Tak. Velkommen tilbage. Tak. Hvad er første reaktion? Allerførst er nok lige sådan, det skal jeg skrive op med så. Da vi så video med alle de forslag, så synes jeg, det var mega fedt. Ja, og emnet er? Meget bredt. Og hvad var det emnet, det var? Det er kampen for det gode liv. Ja. Ja. Og hvad Vi er glade. I er glade? Ja. Det er vi. Hvilke fag overvejer I at bruge? Engelsk og idræt. Måske noget religion. Samfundsfag. Det er ikke helt besluttet. Og hvad så fra nu af? Nu ved I emnet. Hvad skal I så gå hjem og gøre nu? Jeg tror, jeg skal nok lige hjem og kigge den her video igennem. For at se, hvad der er sådan af forslag og sådan noget. Og så ellers sådan lige selv lave en brainstorm over, hvad der er muligheder. Så måske også vente til de der fremlægninger og fakulteterne kommer ind og se, for at få noget inspiration der også. Ja. Hvad er første tanke, at I vil prøve at skrive om? Lige nu? Ja. Jeg har tænkt sundhed i hvert fald. Det fanger mig lidt med det engelske og idræt der. Ja. Vi snakkede om at lave noget om kropsidealer, og måske noget med at få engelsk indover med noget narcissisme. Den måde, sætte det sammen. Fedt. Jamen, held og lykke med det. Tak.